Den ene er en elver, og den anden er en klippe, hvor der så er et dyr på. Jeg bruger meget tid på detaljer. Jeg kan bedst lide den, hvor der er et dyr på klippen. Den synes jeg bare blev pænest af dem alle sammen. Det er jo måske, jeg brugte lidt mere tid på den, eller gå lidt mere i detaljer med den. Jeg tænkte, vi havde jo et emne om fantasy, så jeg tænkte, at det skulle være noget eventyrligt. Jeg lærte sådan at bygge en figur op. For eksempel, vi lavede sådan en menneskehoved, og så lærte jeg, hvordan menneskets hoved sådan ser ud. Det var det. Hun viste os en masse af ting, sådan, hvordan ens næse går ud til forhold til ens pande. Sådan. Hun forklarede en hel del om, hvad man skulle gøre, og det var meget rart. Man kan bare... der er ligesom ikke sådan en stopklods for, hvad man kan lave. Man kan lave lige, hvad man vil. En kunstner er nok en, der synes, at det er sjovt at være kreativ, og at du ved, det han laver, det er blevet til noget stort, eller noget flot, eller noget, han synes selv er flot. Jeg tænker på mange forskellige ting, som... Jeg er tit på museer, sådan kunstmuseer, så tænker jeg på forskellige kunstnere, når jeg maler et maleri. Det har været sjovt, og det har givet mig mange gode idéer. For eksempel, den ene gang, så fik jeg en idé, og så gik jeg hjem og malede med det samme idé, jeg havde fået.